nuke i Minecraft, og ja. Og en nuclear reactor. Ikke en nuclear reactor den her gang. Og vi skal, ja, til nogle nuke. Jeg kan ikke huske, hvor mange der er. Der er et par stykker. Og før der glemte vi at optage, så ja. Det var lidt irriterende. Ja, så jeg har min ven siden, han nørder lidt Nintendo, imens han også sidder og kigger på og giver lidt kommentarer, og ja. Og det er bare fedt. Ja, og så nu skal vi sprænge de her nucleus, og lad os se, hvor meget lag der kommer. Jeg mangler bare lige det sidste. Det aner ikke noget om, hvad jeg skal, hvorfor og hvornår, men jeg gør det. Vi sætter redstone-faklen her, og så skal vi se, hvor langt jeg flyver, hvis jeg kommer herop. Det gætter på højt. Det kommer højt, der kommer lidt lag, det bliver lidt... Jeg har nu... Wow. Det var farligt. Hvor er vi? Jeg har såkaldt quantum suit fra moddet IC2 til Minecraft, og vi har en masse andre mods installeret. Ja, nu er det bare at vente lidt på, at vi falder ned. Imens skal jeg snakke det. Og som man kan se, så falder vi. Falder. Det her quantum suit, det er så meget overpowered, at selvom vi falder så højt heroppe fra, så mister vi kun et hjerte. Cirka. Så nu kan I se. Okay, vi røg sgu højere op end sidste gang. Så ja, man dør, selvom man har det her på. Det kommer an på, hvor mange nukes man bruger, og hvor højt man kommer op. Og det var sindssygt. Og nu kan I få fornøjelsen af at dø. Hej og like, subscribe. Hej.